jeg tager kaffe i stedet. Det er mere mig. Velkommen til. Jeg kunne godt tænke mig i dag at tale lidt om de vigtigste ting, de vigtigste redskaber, eller du skal bruge for at sælge over telefonen. Det er ikke så meget tips og tricks til, hvad du kan, kan gøre. Det er simpelthen, hvad har du i dit penalhus for at blive en dygtig telesælger? Og det første, går lige på hårdt, did it manuscript Der er rigtig mange øh, kloge hoveder, der kommer med argumentet, det er faktisk mest i Danmark, mærkeligt nok, øh, der kommer med argumentet for, at man ikke skal bruge manuskript, fordi at så virker det useriøst stort for kunden, og der er, ikke, der er en eller anden distance, og kunderne kan høre, at du øh, læser op af manuskript. Øh, og, det er faktisk, øh, og det er faktisk folk, der modsiger sig selv, fordi at øh, når de så selv skal, skal sælge eller undervise så osv., så er af de ikke, hvad de siger, det bliver dyblis øh, pliderplader. Selvfølgelig skal kunden ikke kunne høre, at du bruger et manuskript. Selvfølgelig tager du ikke manuskriptet første gang og ringer til kunden og kører det igennem. Hej, det er Per. Hvordan, øh, hvordan går det? Har, hvordan har du det i dag? Du er ikke komplet idiot. Hvis du gør det, jamen, så kan det godt være, at du skal gå ned i Netto eller på McDonald's og sælge for det gør det noget lettere for dig. Men, men, men altså, der, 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 er, der er nogle, man kan godt tænke selv. Så læs det lige igennem, og øh, det uden at lære det, øh, instruere det til din, du ved, over for din kollega, din kæreste og Så, videre. så du kan det, så du ind i det. Det gør det meget bedre, og, det, og du ved, det, giver dig en selvtillid, fordi du ved, hvad du skal sige til kunden. Der ikke er ikke så meget pis, og du kan bruge det til, det kommer vi tilbage senere. Punkt 2. Det er en hule en til Dantes helvede. Nej, spøg til side. Smil! Smil for helvede! Ikke? Gud har givet dig en smil. Det er ikke alle, der er lige så øh, yndigt eller afskyeligt som mit. Men brug det! Hvis du smiler selv over telefonen, så får du en gejst og en entusiasme, som gør det så meget, Men det giver dig 10 gange større fordel, og når ind til kunden 10 gange mere, end hvis du sidder og er træt sidst på dagen, måske ved at kvæle i din kaffe, Red Bull eller øh, hvad hedder det, sådan noget, kop for Joan the Juice. I stedet for, hvis du smiler, det er bevist, at når du smiler, <coughs> så får du ild til hjernen, og, øh, og det øh, gavner og, og, sætter dine endofiner i gang og så videre alt muligt teknisk. Jeg havde en, øh, en kiropraktor på et tidspunkt, fordi jeg havde så fucking ondt i ryggen, øh, grundet af min, øh, min øh, der fortalte mig, at øhm, jamen, når han løb, vi snakkede om, øh, øh, om løb, øh, åbenlyst, øh, fordi jeg, var, jeg, fortalte ham, at jeg havde været elite løber og det var nok også derfor, at min ryg var blevet skæv. Og, sådan noget. og så fortalte han, at når han løb til maraton eller stævner, eller bare gik ud og løb i skoven, så smilte han altid, mens han løb, og han sagde, folk synes, det ser åndssvagt ud, og der må, du ved, folk må grine ham, men det gjorde, at han ikke blev træt. Han blev udmattet selvfølgelig, men på en helt anden måde, fordi han havde hele tiden den energi, der skulle til. Hvordan fuck kan du huske dig selv på at smile over telefonen? Jeg lærte en, en gang af, af en, at man kan bruge et lille. Nej, det kan jeg altså ikke tegne. Øh, Man kan bruge et lille spejl et det de der små barberspejle eller øh, de der spejle kvinder bruger når de øh, makeup spejle eller så videre? Og have det ved din øh, din desk din skrivebord? Tag din øh, eventuelt din øh, iPhone og så sæt den på øh, på øh, på billedet på film mens du taler med kunden og så husk dig selv på at smile. Brug det hele tiden konstant når du sælger og tro mig det vil gøre dit tal så meget bedre. Punkt 3. Det skulle være en dør, der åbner. Skal vi ikke bare skrive åbning? Det kan man vel godt læse. Det er det første gang, man kan læse noget af mit. Åbning. <coughs> åbning af salget er det aller vigtigste. Hvis du ikke har den rigtige åbning, skaber rapport med kunden fra første færd, er det fuldstændig ligegalt. Det du kan glemme det. Der er ikke mere. Knald rød på. Kald ham en kæmpe spasser. Og smad rød på. Jeg undskyld, det kan faktisk være, at det vil, det vil, give en eller anden form for, for anderledes kald, som, som, måske kunne give dig et, et salg. 8 sekunder. Husk, 8 sekunder har du til at vinde kundens interesse. Sådan. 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 Er du der? Sådan. Sådan! Nå, det duer ikke. Hvis du ikke klarer din åbning, så er det fuldstændig lige meget, hvad du gør. Åbningen betyder alt. Nå jo, nå jo, Der, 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 der. der. <laughs> det er en, der er selvtillid. Eller, godt hvad vi skulle tage nogle muskler i stedet. Så er der er små børn til stede. Så kan man få nogle bimuskler også der. Selvtillid. Lad aldrig kunden vinde over dig og din selvtillid. Gå aldrig på kompromis med din integritet eller din selvtillid. Hvis du først mister din selvtillid, og den vinder-mentalitet, du kun kan få hos mig, så er det lige meget. Der er ingen, der gider at købe af en halvjerne, en vane, en vatpik. Det gider det ikke. Husk nu de tre ting for min undervisning. Du skal være sindssygt skarp, entusiastisk som en i helvede. Og du skal være ekspert på dit område. For hvorfor? Hvorfor var det nu? Nå jo, fordi så er du en person, der er værd at høre på. Men du må meget gerne plante op med en lille squeeze eller kæmpe squeeze af selvtillid og vindermentalitet. Det er det, der gør, at du får succes med salget. Tro mig. Det er et ret. Det handler om at tage styringen. Lad aldrig kunden tage styringen over salget. Det er dig, der sælger kunden noget. Det er ikke ham der sælger dig noget. Det er dig, der styrer salget. Og så kommer alle de der vatpikke motivatorer og coaches igen. Ja, men det er jo vigtigt, at kunden føler sig tryg. Og, og, alle spørgsmålene og... Ja, ja. Du kan jo godt spille spørgsmål. Men der er jo ingen, der gider at købe af en, hvor man selv styrer det. Det svarer til at komme ned til, til bageren og så sige, goddag, hvad skulle det være? Øh, jeg vil egentlig gerne have to rundstykker. To, to rundstykker. Øhm... Ja, er, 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 er du sikker på det? og Tag styringen af salget. Så gerne. Skal du ikke også have noget vin og brød med her til, til kaften efterfølgende? Hvor mange børn har du? Vi har nogle flødeboldsnegle i øjeblikket, som, som jeg garanterer de små elsker. Styr salget. Ellers er det ikke salg, så er det kundeservice. Hej, mit internet er gået ned. Ah, okay, jamen, du, hvad skal du så? Og så videre. Hej, jeg skal du ved, fylde op i min kaffemaskine her i, uh, i, vores, uh, i vores frokoststue. Uh, ja, jamen, det er rigtigt. Skal du have en eller to? Og så videre. så videre. Glem det. Styr salget. Lad aldrig kunden styre salget. Hvis kunden styrer salget, styrer han dig. Du mister din autoritet. Du mister din vinder mentalitet. Husk det nu. Manuskript. Altid have et manuskript. Er der nogen, der siger det modsatte til dem, så spørg dem, hvor meget de sælger. Gå ind og kig. Prøv at spørge om de gider at lave et salg for dig uden manuskript. Ha' altid et manuskript. Alle de største sælgere i verden har manuskript, bruger manuskript og underviser i manuskript. Åbningen er <tryk> altid den perfekte åbning på dit manuskrift. Det er det her, der er vigtigt. Alt andet er teoretisk set lige meget. Så længe du har en åbning, så kan du teoretisk set tale kinesisk snøvle, eller opføre dig som en komplet idiot, så længe din åbning er perfekt. Smil for helvede! Smil. Det hjælper. Det går dig i bedre humør. Det fjerner din træthed sidst på dagen. Og det giver dig en helvedes masse selvtillid som du har brug for. Tag styringen. Oh, den var der. Tag styringen af salget. Lad ikke kunden styre salget. Selvtillid. Gå aldrig på kompromis med din selvtillid og have venner. Men tag lige te Ha' mindermentaliteten. Gå aldrig nogensinde på kompromis med din selvtillid. Lige til sidst. Selvfølgelig. Lead-emner. Husk dem. Jo flere lead du ringer til, jo større er chancen for, at du sælger. Nye kunder. Ring, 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 ring. Jo flere du ringer til, jo større er chancen for at du sælger. Varme lead, de gode lead du får, skal du behandle ligesom en lille hundevalp. Hvis du nørser den og plejer den, vokser den så en dag stor og bliver en bisk køder, der kan bide alle de fucking idioter, der render rundt her i verden. Slut lidt. Husk det nu. Always be closing. Look altid salget fra første kald til sidste del af kaldet. Luk salget fra midterdelen. Always be closing. Kan du huske det der? Eller så se videoen igen. Den er heldigvis gratis, så du kan se den igen og igen og igen og igen. Du spiller ikke min tid. Og jeg tror ikke, du spiller den egen. Tak.